Jamen, det gør det. Det han gik frem for hans principper, ikke? Og hans idealer, og hensyn til religion. Det er faktisk det, han til at kende det. Selvom man, det er meget let. Du kan ikke være noget nærmere til hans principper? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Hvorfor er jeg egentlig her? Ja, hvorfor er jeg her? Fordi jeg havde lyst til at komme på et højskole, og jeg gik ud af 7. klasse, ikke? Og så på efterskole, ikke? Og så har jeg haft 2 års militærtid, så jeg synes, jeg følte altså, da jeg manglede noget, ikke? Jeg går og bliver lidt for stok, nu er jeg landmand, ikke? Og så går med aflæg hjemme. Man er ikke rigtig med sådan, altså. Det er det gamle, ikke? Man skal ud i sol, ikke? Synes jeg har meget uge af på den måde, ude blandt andre folk, så rigtigt, det har en anden syn på dem. Men selv er kommet over for Jylland, og jeg er lidt mere konservativ derovre. Men... Den industrielle revolution kom til at betyde en ændring af samfundet, men også en ændring af landskabet. Fabrikker skyder op, veje, jernbaner, kulbunker og slagtynger, bykvarterer, ændring af samfundet, således at der opstår nye klasser. Borgerskabet var den af de nye klasser, som havde fremtiden for sig. Borgerskabet var skabt af, såvel som de var bærere af den industrielle revolution. Såvel som det var dette borgerskab, der bar den franske revolution og den amerikanske uafhængighedserklæring. Man kan indfange meget af dette borgerskabs idéer og hele livsstil ved at se på nogle af de personer, der ligesom kom til at tegne denne fremadstrebende samfundsklasse. En af dem var Benjamin Franklin. Hos ham parer effektiviteten, det at tingene bliver gjort hurtigt og fornuftigt, med religiøsitet. Fortiden, nutiden og fremtiden. Det ser jeg godt. Ja. Bare sige noget. Altså, eksplosionen udbliver, altså den eksplosion, som man havde ventet, besættelsen ville bringe, altså der kom fremmed magt ind i landet.
og ski sejlede det der, altså man har det. Men altså det ligger ligesom i, at man havde ventet en eksplosion, så ikke kom. Ja. Altså han stiller et spørgsmål, kan man gå igennem langs en nave. Og F6 er ved at sige lørdag, slutter søndag eftermiddag er det her. Hvad tidspunkt er det? Altså hvorfor det tidspunkt? Hvorfor? Ja, altså søndag eftermiddag er ligesom, hvad er hans eget? Det er hans eget privat, ja. Han skal fra den tid, hvor man er inde i systemet, hvor man er plaget, ikke? Hvordan beskriver han haven? En gammel have, som alle kender. Altså med stavl og gul for gangen og tulipaner. Og så alle muligheder for faldende pære. Jeg ved ikke rigtigt, men altså... Der er sådan noget roligt over det. Det virker som en rigtig gammel tilgro i haven. Ja, altså, det er ligesom om, at der sådan en, der står stille, selvom alt andet er sket. Også i begyndelsen, der står der, at man kan tillade sig at vandre gennem, altså man kan tillade sig at flygte fra virkeligheden, altså ud i den have der. Det var med hvilken motivering? Fordi jeg mener konkret, at hvis vi på den ene side set tager stilling til, at vi ikke dyrker samkvem med Østlandene efter situationen i Tjekkoslovakiet, så begynder vi kraft dem, der ikke på et og samme tidspunkt har dyrket Israels samkvem med et fascistisk land som Sydafrika. Nej, men det er det, jeg siger. Det var i Sydafrika. På et og samme tidspunkt kan vi sgu ikke først være for det ene og mod det andet, du. Det har du ret i, men det synes jeg er en anden. Man må skulle forlange, at sport, dem der udøver sport, at de til en vis grad tager stilling. Det er sgu da fuldstændig vanvittigt, at man aldrig hører et kvæk fra nogen af dem. Ja, det kommer sgu da ind på, hvor højt de sætter deres sport. Hvis de sådan for hver eneste land, man bliver uvenner med, så skulle man nedlægge totalt forbud mod sport, så er der kraft. Det er med ingen sport, og så er der ingen olympiade, som er folk i store hellighed og dit og datten. Så skal der bare sikre en ballade, der blev. Nej, men det så har man sgu opnået meget for det første, ja. Og så synes jeg stadigvæk, at det er fuldstændig forkastet, at man aldrig nogensinde hører noget fra den kant. Der var aldrig nogensinde nogen, der udtaler sig. Jeg skulle da en upartiskhed, som man var ikke. I siger kraftigt, at lige imod alle de farve journalister, skulle sportsfolkene, der har en kæmpe indflydelse på masserne, også til at begynde at komme med deres synspunkter. Det var sgu galt nok med Black Power-bevægelsen i Olympiaden. Det var sgu meget. Det er heller ikke rigtigt, at de ikke har givet udtryk for deres protest, fordi... Det var i hvert fald sådan, at den første måned efter okkupationen af Tjekkoslovakiet, der blev sportssamkvem med Østlandet afbrudt. Og så kan man diskutere, om det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvad du vil sige til det. Det er ikke rigtigt, at man ikke bliver udtrykt for en stillingtagen. Den stillingtagen bliver kompromitteret ved... at I ved godt, hvad jeg mener, ved at de så ikke tager stilling i forhold til Sydafrika, vel, eller Grækenland. Og det er de samme topfolk, der sidder og bestemmer, ikke? Det er sgu da helt enormt. Det er jo, hvor effektivt det virker. Det må vi hele tiden gå tilbage til, ikke? Og der er det som sagt, der må man skille fra situation til situation. Det er ikke altid, det virker lige godt. Der kan være kikser ind imellem, det kan man ikke undgå. Men jeg vil bestemt ikke afvise, at man skal kunne blande sport og politik sammen. Det så vi blandt andet i Mexico. Jamen, det var måske bare noget af en kikser i idrætsparken. Det afviser bestemt ikke, at man skulle kunne bruge det. Bestemt ikke. Jamen, det hele afhænger af måden, man gør det på. Men ved du hvad? Det afhænger af, spørgsmålet er, om det er en kikser i idrætsparken, når unge mennesker rundt om i Københavns ungdomsklubber sidder og diskuterer indbyrdes, hvad der er foregået og hvorfor det er foregået. Så vil jeg ikke sige, at det er en kikser, og der er det ikke så meget, om det er elegant gjort eller hvad det er, men hvor effektivt det er, hvor meget rav der kommer i den. Så får man afsløret et fascisme, når man får sat noget debat i gang, og det er væsentligt. Det er en kikser, fordi 80-90% af befolkningen reagerer imod det. Så er det godt, at der er enkelte unge, der tænker nærmere over det. Men 80% så meget tror jeg ikke, den kikser. Jeg forestiller mig den situation, Jens Emil, at du går ud og laver en demonstration, hvor du får 100% opbakning. Jeg forestiller mig den situation, at modstandsbevægelsen havde ventet til, at de havde 100% politisk forståelse for deres aktioner. Nu kommer der ind på noget andet. Jeg kommer nemlig ind på noget andet, fordi det vi egentlig diskuterer, det er om, hvorvidt aktioner skal være udenomsparlamentarisk voldelige eller ej. Men lad os stadigvæk sammenligne med den demonstration i Mexico. Der tror jeg, at de to nære, de fik stor sympati over hele verden. Nå. Det gjorde de absolut. Ja, sympati, det er helt sympati, ikke? Det er egentlig af samme grund som muligt, at jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle foretage mig. Og jeg har også været nogenlunde glad for at gå her, men jeg synes, at der er mange af de mennesker her, som er lidt svære at færdes sammen med. Hvorfor?
Ja, fordi at når man er 90 mennesker på en skole, så kan alle sammen vel ikke være en, så man kan ikke have samme interesse, altså. Hvordan er det med bestemmelsesmejder, kan man sige? Ja, det er jo de samme 10 personer, som bestemmer det hele her på skolen. Eller dem, som kan snakke højst. Jamen, hvorfor går jeg så ikke meget? Ja, altså, de taler om, at alle mennesker skal sættes op på en talerstol. De er ikke alle sammen, der er i stand til at gøre det. Så det er jeg i hvert fald ikke selv. Jeg prøver mig ikke om at stå op for en forsamling på 90 mennesker og sige noget. Når jeg bliver valgt et skoleråd med 4-5 mennesker i, og forstanderen er med, og forstanderen siger til skolerådet, at det alligevel er ham, der har det afgørende ord, så er det ret svært. Det kan man ikke sige, det er demokrati. Og når skolerådet, det er egentlig... Der er ikke ret mange her på skolen, der er nogen anelse om, hvad der egentlig foregår i skolerådet og elevrådet og slags. Der er ikke nogen særlig forbindelse med elever og skolerådet. Det er også på grund af, at det er de samme mennesker. Dem, der kan snakke for sig, det er dem, der egentlig leder det hele. Jamen, er det noget med... Det er det ikke høre på jer, simpelthen? Nej, jeg vil heller ikke sige, at der ikke er flittige til at stille os op og snakke. Det ligger da heller ikke lige til mig at stille mig op på en talerstol og holde tale. Nej, men man kan jo godt snakke sammen uden, hvis man skal prøve at gå på det. Jamen, det fører ikke til mig særligt. Jamen, hvorfor gør det ikke det? Det må da være, fordi der er ikke rigtig nogen kontakt. Hvorfor gør det ikke det? Der er ingen, der prøver på. Der er også en anden ting, at man siger, at højskolen er for alle mennesker. Og simpelthen med alle slags uddannelser og skolegang og så videre. Men det hele er engang intellektuelt lort, det ser man lov til at sige. Fordi... det er det sgu. Ja. Hvor det før var en lærer, som talte i alle timerne. Så det er ved at blive sådan nu, så det er eleverne, som holder timelange foredrag. Og da der ikke er pågås mange af os elever, som kan gøre det spændende, så er det et. Så det er ved ret træls nogle gange at sidde og høre på time efter time, en elevs udlægning af Mellemøsten for eksempel, sådan nogle ting. Mm. Og altså for det er, altså for en elev har læst en bestemt bog, ikke? Og så bare sådan set fremlægge den i et par timer. Og der mener jeg sådan set, at lærerne de har, at de ligger lidt for mig under for det pres om, eller den påstand om, at de er for autoritære. Altså man bliver ligesom inspireret af timerne, ikke? Og så har man et stof til at diskutere. Det er det, der samme. Det er ikke bare, det er ikke udelukkende det at være sammen med kammerater, for så kan man jo bare sidde og drikke øl og bare sidde og hyggesnakke om alt muligt. Det er, man ligesom har noget at snakke om, og man lærer der utrolig meget af hinanden. Og andre typer mennesker, det synes jeg er meget interessant. Men altså, man er vant til fra skole og det ene og det andet, man går sådan i snævre baner og bestemte mennesketyper. Og nu her bliver man pludselig sammensat med en masse forskellige. Det er egentlig også det, der har været det mest væsentlige for mig. Det er, hvad det hedder, derhjemme, ikke? Man har haft sine kammerater, ikke? Vi har alle sammen været på samme basis eller sådan noget, og har samme skoleuddannelse og sådan noget. Og man går og bliver skide snæversynet og snobbet til dels, ikke? Og altså, så kommer man herop og træffer en mand, masse mennesker, man kender ikke deres baggrund eller noget som helst. Og hvad det hedder, ja, så altså hele ens verdensbillede bliver faktisk væltet, det er skønt. Er det, som I er inde på nu, det er, at vi skal vække de unge menneskers sans for, at der er andre ting end lige altså deres arbejde, ikke altså alle de menneskelige værdier, som I så smukt taler om. Men hvis det er, at det har været vagt i os i forvejen, og vi har tænkt os at komme i dybden med det, så er det ikke tilfredsstillende det her. Hvis det er rigtigt, at det der udvikler sin argumentationsevne, altså lære sine egne meninger at kende og prøve dem, hvis det er noget helt fundamentalt, så må samtalen altså simpelthen være nødvendig, og hvis man ikke deltager i den, så går altså simpelthen fidusen. Så bliver det bare de andres meninger, der sådan passerer igennem en. Så er der mange, som ikke rigtig har nogen mening, som kommer for at få en mening, kommer for at lære ting, og så er det en helt anden problemstilling. Det er mange af dem, der sidder og er tavse, fordi de opsummerer. De kommer for at få en masse at vide. Hvorfor er du her? Det er sådan set en... dels er det noget, jeg altid har kunne have tænkt mig, det kunne være sjovt at gøre. Og det er ærget mig en lille smule, jeg ikke har fået gjort. Jeg er færdig med min uddannelse, og har været i gang i et par år. Og det er vel egentlig en flugt ud af fagidiotien, det vil jeg sige. Altså når man har læst, så har man travlt, og årene efter, der...
der skal man også hænge godt i for at tilegne sig, for at tilpasse sig arbejdsmiljøet. Det vil sige, at man lever i en verden af arbejdsmiljø, plus de venner, som slutter sig til det arbejdsmiljø, man har. De mænd, som ens kollegaer kommer sammen med, det blev alt sammen en verden af ergoterapeuter, af sygeplejersker, af læger, arkitekter og ingeniører, og ikke noget som helst andet. Og det bliver kedeligt, det bliver ensformigt, det bliver utilfredsstillende. Et andet motiv er vel også, at jeg er i den alder, hvor de fleste af mine veninder gifter sig, får børn, interesserer sig for huse, børn, blevask, børneopdragelse. Det er ikke så skægt. Det synes jeg ikke. Nej. Jeg kan ikke rigtig, jeg kan i hvert fald kun til en vis grad føle med der. Jeg er sådan set kommet ud i sådan en form for marginal position. Mm. Du er et marginal menneske. Dem er der jo nok mange af her på stedet, ikke? Ja, det tror jeg også. Men så er spørgsmålet, nu kan du altså tage herop og være i 4 måneder. Mm-hmm. Men tilbage ligger jo stadigvæk den verden, du kommer fra, og som du vil efter al sandsynlighed vender tilbage til. Ja, det har vel også været et spørgsmål, om jeg skulle vende tilbage til... om jeg skulle vende tilbage til det samme. Eller om jeg eventuelt skulle prøve på en anden front. Om det erhverv, jeg nu er kommet ind i, er det rigtige for mig. Det tror jeg, det er. Altså, det tror jeg nu. Jeg tror, det er helt rigtigt. Det er du kom. Og jeg vil gerne vende tilbage til det erhverv, jeg har, men samtidig vil jeg bruge opholdet her til et springbræt. Nu vil jeg gerne ud og rejse lidt. Nu vil jeg gerne ud og se verden. Who's now? What do you know? Yes! I come to worry you, and that's the end of the blues. Thank you.
Sidelands. Nej. Det vi ville gøre, det var at invitere jer til en ny arbejdsopgave i de kommende dage. Det vil sige, fra i dag, så snart jeg er færdig med disse bemærkninger, så er I overladt til jer selv nu frem til på lørdag aften. Med henblik på en intensiv virksomhed, nemlig at lave et stykke arbejde gruppevis, som er undervisningsmæssigt relevant, over et emne, som vi kalder samfundet i dag, samfundet i morgen. Det er arbejdsrammen. Og den skal I tage op på den måde, som I nu mener passer bedst for jer i den gruppe, som I nu finder sammen i. Og I kan jo benytte jer af samtlige metoder og medier og fremgangsmåder, som I nu må have lyst til. I kan koncentrere jer om én, I kan kombinere flere sammen, og I kan lade det være tekst, farver, tegning, modeller, lyde, rytme, sang, fotografi, skuespil, montage, modelbygning. Ja, der er alle muligheder til jeres rådighed. Blot, siger vi igen, sådan så det bliver et gruppearbejde, og sådan så det får noget med emnet at gøre, i dette tilfælde altså samfundet i dag, samfundet i morgen. Det vil nok være praktisk at gå frem efter det system, at grupperne må ikke være for små, og de må heller ikke være for store. For vi har alligevel lært lidt af, hvad vi har beskæftiget os med før, og der vil jeg nok tro, at de fleste af jer også opdagede, at det har sine fordele, at man har en nogenlunde jævn gruppestørrelse på et sted med, hvad skal vi sige, 6 til 12, eller sådan noget lignende. Altså næppe færre end 6, og næppe flere end 12. Man kan forestille sig, at kontakten mellem grupperne blev etableret på den måde, at vi laver et kontaktudvalg. Og det skulle bestå af en fra hver af holdene. Og denne kontaktmand vil så møde sammen med alle de øvrige kontaktmænd på et givet tidspunkt. Og vi vil så etablere et udvalg, hvor Lene Gede og jeg, vi vil sidde. Men lige så vi finder ud af det. Den er god nok. Annette? Ja, hvad har du tænkt? Skal vi gå sammen? Nej. Skal vi gå sammen? Ja, synes ikke. Skal jeg sgu ikke se ud som om? Siger du? Jeg brækter, mand. Søde Svend. Jeg kan ikke sætte på det. Niels? Niels, om det er skaben. Niels, de påstår, du skaber noget. Ja, nej. Det skal vi godt have. Kunne du godt tænke jer det? Hvad? Ja, i 4 dage. Nej, det tror jeg også, man bliver træt. Hvor mange er det? Det bliver sgu da for meget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er det ikke alt. Så skal der da heller flere. Ja. Er det ikke for meget? Nej, det er jo ikke mere end 16 i år. Fik næste var mig og dig. Og mig. Og mig. Hvad er det? Så vil det sige, at jeg skal være med i jazzballet. Ja! Nej, der hopper jeg.
Der hopper jeg fra. Ja, jo, så vil jeg ikke. Hvorfor ikke? Åh, det er en mave, han render rundt. Jamen, det ser jeg ikke. Vil du den så, Bent eller Mette, det vil sige, du ikke... Hvor vil sætte hende i? Ved du hvad? Med det der model. Nej, det var bare et forslag. Nå, ja, så stryger jeg det. Anne-Marie, du vil lave jazz på nettet? Ikke alene. Nej. Det vil vi ellers så gerne se. Ja, det vil jeg stå. Hvem vil være sammen med Anne-Marie? Anker, hvad vil du? Ja, du, det er lige det. Anker. Hvad har du tilbage? Jeg er allerede blevet enig om noget. Ja. Jeg synes bare, at der skulle komme et vigtigt argument for, hvorfor filmen skal stå alene. Det synes jeg er kommet med. Altså, en film er det, det er svært, hvis den skal stå i forhold til et andet medium. Den skal stå du, for sig selv. Hvorfor, Svend? Ja, fordi jeg engagerer din, ikke? Så altså, hvis filmen skal kun være en halvdel af to ting, så falder den jo sammen, når den skal stå alene. Det er da en svaghed, den skal vise sammen med noget andet. Jeg har også set det. Vi kan prøve sammen. Kan vi ikke? Du behøver ikke have noget med os. Du skal ikke arbejde ud fra os. Du skal arbejde ud fra dit eget og ud fra filmen. Men vi skal bare vide noget om, hvad du foretager dig. Ja. Men hvad så i et øjeblik, at vi overlapper hinanden? Så, det er jo også det, vi skal korrigere os. Og så er det straks en svaghed, ikke? I skal ikke korrigere os. Åh, skal vi ikke begynde at sove lidt alle sammen? Vi skal bare have vide, hvad I foretager os. For så bliver det to grupper. Jamen, det er bare det, altså, hvorfor skal vi være to grupper? Altså, hvorfor er det en, der skal gå og være forbindelseslæge? Nå, det er virkelig lærernes. Det er overhovedet ikke noget mere at blande sig i noget som helst. Jamen altså, Svend Erik, kan du ikke se? Det skal være fordi, at de ved... De tager da inspiration fra en og fantasi. Nej, det gør det da. Det gør det da. I det øjeblik, der en har en mægtig idé, kommer... Ja, ved I hvad? Det laver de andre. Men, ja, det kan man lave på. Men det er sgu da også irriterende til sidst at sidde med noget fandens godt begge to, og så har vi lavet det sammen. Men Svend Erik, så har vi også vores møde hver dag dernede. Det er derfor, vi har lærerne. Hvorfor dog ikke? Det er jo det, det skal stoppes, før vi får lavet det samme. Hvorfor det? Det er jo ikke vores job. Hvis vi så går ned og siger, vi laver en film, I laver noget grafik, I laver noget jazzballet, så kan det aldrig blive det samme. Nej, men skal det ikke korrigeres sammen til sidst? Skal det vise som enkelheder? Ja, hvis det ikke skal korrigeres sammen, så er det ikke den gruppe, der er her. Så står filmholdet alene. Det er hele vores gruppe, men en små gruppe. Ja. Jamen, vi har altså ingen information. Nej. Men det behøves den heller ikke af. Det er jo altså ikke for, at vi er tvunget. Fordi vi var nogen, der slog sammen og fundet ud af, hvad vi ville. Men jeg synes altså, det er åndssvagt, at vi diskuterer det her, fordi I vil gerne stå alene, og så synes jeg, I skal gå og lave jeres film, fordi så har I ikke noget at fortælle os. Nej, der er overhovedet ikke mere at snakke om, det synes jeg ikke. Nå, men rejs dig så, Niels. Nej, det er det. Jeg skulle ordentligt sidde. Fordi han siger jo op. Til sidst, men lige nu for eksempel arbejder vi uafhængig af hinanden. Så arbejder vi uafhængig? Ja, for lige at finde sammen om det der. Så den egentlige plan på det, har vi så vendt tilbage til den? Eller har I for så vidt overstået planlægningsstadiet? Ja, jeg har det. Ja, det kan man nok sige. Det kan man godt sige, I har. Ja. Jo. Altså planlægningen. Planlægning af, hvad I vil foretage jer. Den er overstået, så nu er I altså splittet ud og i gang med aktiviteterne. Ja, og I kan pleje jer lige. Forløbig, ja. Vi kan nok, altså holder, kommer vi nok til at lide os med. Det er deres opgave. Vi har ikke så meget tid, fordi vi skal alle grupperne igennem. Vi kan altså fortsætte efter middag, hvis det er nødvendigt, men hvis vi kan blive færdig, så er det lige så godt. Skal vi gå that way around? Og så ved jeg ikke, det var noget, hvad der passede bedst ind i vi havde faktisk lyst til at lave. Altså, vi skal sige, en af tingene, nu ville vi høre ad, hvad der var taget op af de andre, om der eventuelt var nogle af de ting. Og eventuelt rejsebeskrivelsen, det giver vi mest ind for alle sammen til slaraffen af. Altså fremtidens rejse, hvor man eventuelt gik to hen eller sådan noget i den retning. Ja, vel. Ja. Vil det sige, at I vil arbejde med at lave nogle ting? Altså noget, der kan illustrere det? Illustrere noget, eventuelt. Få fat i nogle rejsebeskrivelser eller brosyrer eller sådan noget, så lave et eller andet op på kartonen eller sådan noget. Ja, vel. Med billeder på. Ja, vel. Ja, du gider du tage telefonen. Jeg sidder lidt skævt for dig. Det havde vi snakket om. Ja, se, vi har det store spørgsmål om afleveringen. Jeg vil godt lige have en fornemmelse af, hvor mange der egentlig er væk om lørdagen. Fordi vi fik jo nok at vide, at det knævede for nogen, men vi fik egentlig ikke noget. Nogen
noget indtryk af størrelsesorden. Hvor mange regner de forskellige på grupperne med af forskellige årsager, må være væk at gøre det? Der er fire for os. Der er en for vores. Der er fem for os. 10. Og jeg synes, var der nogen væk, så var det alle sammen for os, de ville i hvert fald gerne være med. Og spørgsmålet er, om vi ikke skal sige, at vi må fastholde den dør, der ud fra den betragtning, så må altså, så må det gå efter, at dem, som er der, de er der, og dem, der ikke er der, de er der ikke. Hvad skal det så være? Søren, det er jo i altså, den gang, der, vi sætter der, sig til. Der er garanteret betydeligt flere søndag aften, der er lørdag aften. Ja, det altså, tror jeg altså. Det er helt sikkert. Hvad er det, de skal lørdag aften? Er det? Ja. Jamen altså, I må søge meget undskyld, men hvis de bare tager hjem, så jamen, altså, synes jeg, nu sker der endelig noget på stedet. Jamen, der er jo alle dem, der skal til samtale, ikke? Jamen, det skal ja, hvor mange skal til samtale? Det skal de jo ikke lørdag aften. Hvis de var virkelig interesserede, så kan de jo nå tilbage, det vil jeg mene. Det synes jeg altså nok, hvis de fleste skal til København, ikke? Og så give 26 kroner for en københavnertur, eller 23. Og så tage tilbage igen til, at man skal være der kl. 7 om aftenen. Jeg synes nok, det... Der er sådan set ikke noget at sige til, at de gerne vil være der. Så vurderer de simpelthen tingene, ikke? Hvad der er sjovest at og være et andet sted, end at være her, hvor der sker noget. Det har vi også haft. I vores gruppe har vi haft en vældig diskussion om det. Ja, det synes altså også først. Fordi der var ikke ret mange, der var en, der ikke kunne lørdag. Og så fandt vi ud af, at der var måske mange, der ikke kunne lørdag. Så sad vi og diskuterede med søndag. Og så havde vi også nogle, der ikke kunne nå tilbage. De kunne ikke nå tilbage før 9. Så sagde vi, om de kunne komme 2 timer før, om det gjorde noget. Altså dem der var utilfredse med lørdag hos os, de var fuldstændig enige om, at det kunne sagtens lade sig gøre om søndag. De synes, det var en god idé. Vi havde en stor diskussion om det. Det havde vi altså også først. Det spiller ikke nogen rolle til stedet 2 timer før. Der var altså ikke problemer i vores gruppe. Det var ligegyldigt, inden du kunne fredag eller andet. Det var det. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ja, men de fire, der var i vores gruppe her, og det er alligevel ud af 10, ikke? Så er det jo også andre, der skal stå der til. Ja. Her. Jeg synes altså, en søndag, det var da en god idé, og det var de alle sammen indforstået med. Det synes de var helt i orden. Ja, men det hjælper ikke på denne gruppe her. Nej. Og det betyder, at vi får et antiklimaks. Sådan lige der, hvor det skulle fyres af. Ikke? Så skal folk trække, så skal folk også trække vejret. Og så kan det altså meget lidt gå i opløsning. Det er jo nok et spørgsmål om det, at der er brudt på det. Så altså, hvis vi nu sagde, at vi fastholdt lørdag, hvor mange måtte vi så give afkald på? 5. Ja, men det måtte vi uanset. Det måtte vi uanset, om det var lørdag eller søndag. Ja. Så vi skal næsten ikke tælle dem med. Fordi at gå hen til tirsdag, det synes jeg, det er fuldstændig ude af betragtning. Ja. Så dem skal vi ikke tælle med. Så siger vi altså hos dig. Det var meget godt. Altså, jeg var ikke så vild med, at vi fik et fast emne. Altså, jeg synes, det var bedre, hvis det var sådan, så far sagde. Altså, de 4 dage, det står til jeres rådighed, og I kan gøre, hvad I vil med dem. I skal bare fremlægge et eller andet om lørdag. Og så kunne man simpelthen bare lave, hvad man havde lyst til. Altså det der med at sige, lave noget om samfundet i dag og samfundet i morgen, det var tosset. Og så var der også tosset det der med, at det var os, der skulle henvende os til lægerne. Jeg synes, at lægerne skulle arbejde på lige fod med os. Altså de skulle gå ind i gruppen, akkurat ligesom eleverne. Det bevarer det der skel mellem læger og elever, at de stadigvæk, det er os, der skal henvende os til dem for at få oplysning. Det kunne godt være, at der var noget, vi vidste, som de ikke vidste. Det er meget sandsynligt. Om eleverne er i stand til at svare til de forventninger, som vi stiller til dem, det må man vel nok sige, at det er de ikke. Det er de jo i hvert fald ikke altid. Og der er man ikke altid i stand til at placere ansvaret, fordi man må jo nok sige, at lærernes funktion på et sted er jo at få skærpet appetitten og få skabt den atmosfære af åbenhed. Og det lykkes jo, det lykkes vel i langt de fleste tilfælde, for ellers var der ikke noget, der hed højskole, så simpelt er det jo i en vis forstand. Men det lykkes jo i mange tilfælde ikke, må vi konstatere. Og der har vi selv en fornemmelse af, at mange af dem kommer fra så snævre miljøer, at det var for lang tid, før de sådan rigtig får øje på den mulighed, der ligger her for at komme fri af den snæverhed. Det gælder vel, at før i tiden,
når eleverne ankom til en højskole, så havde de en meget klar forventning om, hvad der skulle ske med dem. Og det hang jo sammen med, at deres forældre havde været på højskole, at de kom fra et miljø, som på en eller anden måde var højt præget. Nu om dage, tror jeg, det gælder for de allerfleste skoler, at eleverne kommer helt forudsætningsløse. Og for nogle af dem virker det jo som lidt af et chok at komme ind i den atmosfære af på en måde frihed, og på den anden måde en meget stærk bundethed, nemlig bundethed inden for et bestemt miljø, som de skal sætte deres præg på. Jeg forstår ikke spørgsmålet. Simpelthen. Nå, men altså, vi kan også have en til. Ja, altså... I skolerådet sidder blandt andet forstanderen som repræsentant for lærerrådet, ikke? Og der sidder også en lærer. Så er det, jeg spørger dig. Hvorfor, hvis man kører med det system her, sidder der ikke en repræsentant fra skolerådet i lærerrådet? Og hvorfor gør man ikke det, hvilket jo vil være langt bedre, også rent procedurmæssigt og rent kommunikationsmæssigt? Hvorfor indarbejder man ikke de to råd, så man får et råd på skolen, bestående af, hvad skal vi sige, tre elever og tre lærere? Nå, sådan. Ja, vel, ja. Jo, men du, altså, grunden til, at jeg ikke forstår spørgsmålet, det er, at der sidder saftsus, hvor der er også to repræsentanter fra skolerådet i lærerrådet. Der sidder jo to. Der sidder undertegner og en lærer, der sidder i skolerådet. Og vi to, vi sidder jo også i lærerrådet. Så det er jo, det er jo repræsenteret. Den er fed, den er fed. Det synes jeg da ikke. Det synes jeg da. Så er det sgu satan til sammenspis, klikke du. For hvis du kalder det elevrepræsentation, at du går ind med vores synspunkt. Det har jeg ikke været sagt, at jeg ikke stoler på dig. Men at du er jo gammel jurist, så du følger selvfølgelig de kære straffelov, nedfældede rettigheder osv. Men altså, det er sgu da helt klart, at hvis det skal betyde noget, at skolerådet, som du altså siger, de har repræsentation i lærerrådet, så må det være helt klart, at så må der sgu da være to elever, der har sæde i lærerrådet. Jo, det kan du selvfølgelig bare sige, men altså på den anden side, som vi har organiseret os, så må du da i og for sig indrømme, at det, som er lærerrådets opgave, det er i og for sig at sidde og snakke lidt intern pædagogik her på stedet, ikke sandt? Mens vi, alle de øvrige funktioner, de ligger over i skolerådet, de ligger i folkeforsamlingen. Der er en intim forbindelse mellem folkeforsamlingen og skolerådet. Skolerådet står og er eksekutor for de beslutninger, de laver. Det er i og for os, og i det skoleråd, der sidder der et flertal elever, der sidder der nogle lærere, og der sidder der repræsentant for de praktiske medarbejdere, ikke? Så er der altså det, du kan sige, en klave, der hedder lærerrådet, der er i og for sig, det står ikke skrevet nogen steder over lærerrådet, men der er altså det, at lærerne, de drikker noget kaffe sammen, og de snakker noget sammen, de snakker noget pædagogik, og hvad fanden de nu ellers snakker om. Og der tror jeg i og for sig, at det er et savligt, i og for sig meget velmotiveret organ, og jeg kan i og for sig ikke, jeg tror ikke meget på, at en sådan, hvad skal jeg sige, teknisk procedure, teknisk ændring ville medføre stort, der bliver stadigvæk nogle områder tilbage, som lærerne vil mene, det hører under det reserverede domæne. Der kan være et eller andet forhold med nogle elever, som vel nok er bedst egnet til, at lærerne de snakker lidt om det i fælde. Og så kan der være nogle pædagogiske lærere, hvor lærerforsamlingen, lærerrådet, hvad du vil kalde det i og for sig, er savlet, hvor de kan sidde og snakke. Jeg synes ikke, at den organisation, vi har nu, på nogen måde er til hinder for, at elevernes synspunkter kan slå igennem. Nej, selvfølgelig ikke det. Men for mig at se, så er lærerrådet sådan en slags skyggekabinet, og skolerådet et slags arbejdsudvalg, hvor man fra begge sider kan prøve tingene. Og så siger du, at man kan diskutere det her lærerråd, elevers udsmiddelse, hvilket jeg absolut synes burde høre hjemme i skolerådet. Og så siger du punkt 2, at man kunne diskutere pædagogiske spørgsmål, og hvis ikke pædagogiske spørgsmål skulle komme eleverne ved, så ved jeg fandme ikke, hvem de skulle komme med. Jeg kunne i den forbindelse godt tænke mig at spørge om en ting. For det du siger der, det ligger rent faktisk den samme indstilling, som man gør ude omkring. Åh ja, demokrati på arbejdspladsen, men de skal satme ikke komme og røre ved vores hellige princip om den hellige ukrænkelige ejendomsret. Det er faktisk lige ved at være en parallel, den du drager frem der. Ja, jeg ved det ikke, du. Altså, det kan det jo godt være, men jeg vil jo have lov til at sige, det er vældig hårdt presset.
Og det vil du i og for sig også godt vide, Erik, når du sætter din radarskærm på. Du vil godt vide, at den der sammenligning med, at vi er en lille flot lærer, der alligevel trækker os tilbage der i det egentlige kabinet, der hvor de egentlige decisions, de bliver foretaget. Du ved meget vel, at det svarer ikke rent regnet til de faktisk får det her på stedet. Det er således, at det er da helt klart, der vil der langtidsplanlægningen, kurser, der kommer måneder efter, at I ikke er her, en hel del problemer, som har at gøre med navngivende elevers. Det kan være vanskelige problemer, det kan være en eller anden, der er på spanden, man skal yde næve med. Ja, det kan være ganske rimeligt, og det kan også være praktisk, at man ikke straks farer ud og siger, hov, her er et problem her, den er helt galt med Peter, at de er til kornet, forskellige ting. Der kan det da være faktisk for sent, at det er mulighed for at snakke om de der problemer løst, som vi gør der over en kop kaffe.